hjem. Hvor hjem? Den vej. Hvor langt den vej? Rigtig langt. Skal jeg ikke lige give dig et lift ned ad vejen? Jo. Okay, bare kom ind. Hvor kommer du fra? Kommer langt væk fra. Hvad laver du så her? Jeg skal bare hjem. Du siger bare til, når vi er ved at være der, ikke? Jo. Du skal nok. Bare gerne hjem hurtigt. Ja. Jeg skal lige ind på tankstationen heroppe og tisse. Hvad? What? Jeg skal lige ind på tankstationen heroppe lige så lidt. Okay. Skynd dig. Ja, det skal jeg nok. Jeg er tilbage om lidt. Ja. Okay.